hedder Babak Vekili. Jeg er 22. Jeg er født og opvokset på Ydre Nørrebro. Babak, det betyder lillefar på iransk. Mine forældre er fra Iran. Jeg laver rapmusik, hvilket jeg har gjort i 6-7 år. Jeg taler ikke rigtig mere. Jeg læser statskundskab på Københavns Universitet, som jeg har gjort i 3 år nu. Hvad er jeg mere? Jeg er nørrebror. Yo, Danmark, hvad det er for mig? Om det er mit hjemland, ja og nej. Jeg taler sproget flydende, har planer om at blive uddannet. Og føler mig som dansker, når jeg er i udlandet. Født og opvokset, uden blodbad. Nogenlunde god mad i Danmarks lille hovedstad. Og føler mig sgu hjemme her, hvor det slemme sker. Og dansk humor gør min stemme lær. Jeg kunne down du. Mit navn er Babak Vekili, Danmark for mig. Jeg er andet end den lille havfru. Så vær tavs nu. Nationalsangen rører mig ikke. Kald mig fandens kold. Men når der VM hæpper jeg på det danske landshold. Her min venner, de er. Her min minder, de er. Danmark er mit. Glem piger. Hvem tror den kvinde, hun er? Demokrati og friheden til at finde min rammer. Svinge min hammer. Mit Danmark, det kan ingen til fremmer. Tak skal I have. Det er sådan en lille ting, jeg selv har fundet på. Vakilisme.dk. Okay. Vakilisme. Vakilisme. Jeg er meget lyrisk orienteret som menneske generelt. Altså, jeg kan godt lide lyrik. Og jeg har en hang til det, kan man sige, ikke? Jeg elsker hiphopmusik, og det har ikke noget at gøre med, at jeg selv laver det. Jeg elskede hiphopmusik, før jeg begyndte, og jeg elsker det stadig. Og det er alt fra den måde beatsen er på, til lyrikken, til hele stemningen omkring det, ikke? Og samtidig der er rap bare en udtryksform, der bare siger plav. Den er lige i dit fjes. What up, world? What's he on? Yeah, we right here. Det er min homeboy, partner in crime, producer, Mazian, der laver produktionerne på stort set alt, hvad jeg laver. Næsten alt. Alt det gode. Så kan jeg bare huske, at vi blev præsenteret for hinanden, og jeg ved ikke om... Jeg tror, det var dig, der vidste, at jeg laver musik. Yeah. Og så sagde du, nå, jeg laver også musik. Nej. Og så tænker jeg, jeg er ligeglad. Men det var... Musikken var i hvert fald det var kontaktfladen. Det var rent musikalsk. Han er iraner, og jeg som regel render ikke rundt med iraner. Det var sådan lidt... Det var min første møde med en, der kom fra Iran. En fundamentalistisk, islamistisk... Jeg kom jo fra Iran, ikke? Ja, direkte. Ja, jeg kom direkte fra Iran. Ja, det sjove er, at da vi mødtes, der rappede du engelsk. Ja. Så jeg var med i overgangen. Det var sådan lidt... Så var jeg med til ligesom... Ja, altså, scenen af udviklingen. Fra engelsk til dansk. Han kunne ikke danse dengang. Altså vores... vores, hvad er det? Det var meget, at det startede sådan... Det startede lige der. Da jeg lærte dansk? Ja. Rap, hiphop, det er jo engelsk, du ved. Altså dans, det er ikke rigtig... Det er lidt kikset, det er lidt kejlet, det er ikke så fedt, vel? Og det er rigtig rapper på engelsk, og kulturen er jo fra USA, og... Man kan jo rigtig gøre det på en anden måde. Og dem, der gør det, de er jo lidt... De er ikke så fede. Sådan tænker man i hvert fald dengang. Især hvis man er ung indvandrer på Nørrebro. Så dansk rap ikke lige det sejeste. Men på en eller anden måde, der gik det op for mig, at hvis rap det handler om at sige noget og om at udtrykke sig, så skal man vel gøre det på det sprog, man er bedst til. Rap står for rhythm and poetry. Poesi er måske den dybeste form for udtryk. Den mest indædte og mest intense form for udtryk. Og det kræver virkelig, at man kender et sprog ind og ud. Man skal virkelig kunne alle nuancerne, kunne lege med ordene, kunne spille med forskellige udtryk. Hver gang jeg er hjemme hos min mor og fortæller hende om... og vise min raptekster og sådan ting. Så jeg viste hende teksten, mens hun læste den, mens hun hørte noget og så videre. Og hun sagde altid, det er rigtig godt og sådan ting. Bare en ting. Rap tydeligere og langsommere, sagde hun altid. Ikke? Og jeg tænkte altid, ja, mor, det er fint nok.
Altså det kan nå meget bredere ud, men det kræver for det første, at produktionerne ikke er sådan meget, meget tunge og sådan ting. Og så kræver det, at stemmen kommer for det første helt klart igennem, og man gør det i et fornuftigt tempo. Gør det på en måde, så folk kan høre, hvad du siger, fordi ellers giver det jo dybest set ikke nogen mening. Hvis man skal anstrenge sig virkelig meget for at forstå, hvad du siger, ikke? Så det har jeg arbejdet rigtig meget på at udvikle. Og det var mit problem tidligere, at man kunne ikke høre, hvad jeg sagde. Man kunne ikke forstå det, medmindre man virkelig var rap-dyrker. Medmindre man virkelig dyrkede det meget, så kunne man ikke forstå, hvad man sagde. Og det er jo katastrofalt for en rapper, at man ikke kan høre, hvad personen siger. Synes jeg i hvert fald. Og da det gik op for mig, at nu har jeg sproget på min side. Nu har jeg udtrykket, det sproglige udtryk på min side. Så begyndte det i højere grad at handle om ting. Så kom der emner på i modsætning til, at nu handler det bare om, hvor syg jeg er, eller hvor fed jeg er, og hvor dårlig du er. Så begyndte det at handle om sådan mere politisk, mere sådan historiefortælling. For mig er rappen sådan en lyrisk kanal på en eller anden måde, ikke? Altså det er sådan en måde at komme ud med nogle ting på, og især på Nørrebro, der sker der så mange ting hele tiden, så mange indtryk man får. Politiske og sociale og kulturelle. Det er mest en naturlig måde at sige det på. Altså, jeg vil ikke kunne sige de samme ting. Jeg vil ikke kunne udtrykke mig på samme måde, hvis jeg for eksempel spiller guitar. Det der Mikkel. Udover vi er gode venner, så har vi en masse projekter, vi laver sammen. Han er manden, der kan finde noget at tegne. Der er noget smukt i mennesker. Et eller andet sted, og det vil jeg meget, meget gerne have ud. Og det er også derfor, altså jeg spiller tit, altså når det ikke er noget, der nødvendigvis skal ligne, som det var meget med albumet, men altså så prøver jeg at trække det smukke altså de smukke streger ud af grimme ansigter i virkeligheden. Meget, meget grimme ansigter. Det er der mange, der siger, det er sådan, det er smukke, grimme ansigter. Hvad er det for noget, ikke? Og det er jo også den der, altså der synes jeg for eksempel, at altså det kommer jo så tilbage til for eksempel musikken. Altså når Babak, han har laver nogle fantastisk smukke sange om nogle i bund og grund dybt tragiske ting, der foregår i vores samfund, ikke? Altså vores venskab og vores sådan, tætte samarbejde, det kommer til udtryk i det her, at der er så meget indflydelse fra Mikkels side på alt det kunstneriske, ikke? Normalt når du tager et cover, så står man foran en bil, eller står man og spiller smart i sit hørt eller et andet, ikke? Og det her, det er bare sådan straight up face. Det er ærligt, hvis du forstår. Det handler ikke om, at man skal se sej ud. Det der med at overskride identiteterne, synes jeg er meget skægt. Der er blandt andet det der Vakili Masian-logo, som er med arabiske bogstaver, men egentlig med latinsk skrift, ikke? Så V-A-K-I-L-I. Vakili og Masian. Og det er sådan et par folk, der får sådan en bog-effekt over. Folk tror, der står nej, det kommer til alt, eller sådan noget. Ja. Eller jihad, eller noget. Faktisk, EP'en kan jeg stå meget ind for den også. Det er ikke fordi, jeg er pinlig over den eller noget som helst. Jeg er faktisk rigtig, rigtig stolt over den. Men på det tidspunkt, da vi skulle gå i gang med projektet, der var det bare som om, at vi havde hverken ressourcerne eller tiden til at lave et full-length album, ikke? Jeg snakkede med Amir fra Bazaar Music Shop om at lave samarbejde der. Så indspillede vi det op hos min homeboy der, og sammen med Amir og sådan ting fik vi alt det der, alt det logistiske og trykke EP'er og rettigheder og pressemeddelelser, jeg skal komme efter der, alle de her ting. Dem ordner vi sammen med Bazaar Music Shop. Og så har vi release party for det. Den 15. januar. Det var fedt. Det var rigtig fedt. Det var der, hvor der ligesom var blot stempel på, det her, det er noget. Og det lyder godt, Bazaar Music Shop. Yo, 2009 Nørrebro hip-hop. Jo, vi rydder op. Se det kom, se det kom. Vi er oppe i Bazaar, også kendt som Bazaar Music Shop på Nørrebrogade, lige over for Nørrebrohallen, hvor Bazaar Music Shop har hovedsæde. Siden af mig sidder Karen, som der måske er nogen, der kender allerede. Og det er Amir, de to hjerner bag. Den ene sådan, den anden. Jeg ved ikke, så må I selv vælge, om der er størst. bag Bazaar Music Shop. Og det er det her musikforetagende i virkeligheden, der skaber sådan kontaktflader mellem unge mennesker af forskellige størrelser og herkomst.
kan man godt kalde det. Ja. Igennem hiphopmusik. Og som vi alle sammen ved, der hiphop er jo det gyldne middel til at få folk i kontakt med hinanden. Både fordi det kræver, at man kan tale, og man kan formulere sig, før man kan blive aktiv indenfor det. Og hiphop er jo cool, det ved vi alle sammen. Ikke? Så det har man selvfølgelig lyst til at blive aktiv indenfor. Rent idémæssigt har det været sådan et sted, hvor man kunne komme op og få både for sparring og også sådan, altså udover det konkrete, jeg vil ikke sige slavearbejde, men sådan noget som for eksempel ringe til nogen og finde ud af, hvad koster det for det her tryk, ikke? Hvordan får vi de her rettigheder på plads? Hvor skal vi trykke det? Distribution, det ene, alle de her ting, som man i teorien kunne bruge 100 år på selv at gøre os. Som der bare er, ikke? Som letter byrden for kunstnere, ikke? Dem har der selvfølgelig været, men så har der selvfølgelig også været hele den idé med at sige, okay, hvad skal vi gøre? Skal vi holde en release party? Hvad skal temaet være? Hvor skal vi ud med det her? Hvem skal inviteres? Og vi stod der, mig og Mads, og så tænkte, hvad fanden gør vi nu? Nu har vi det her produkt i hænderne, ikke? Vi har brug for nogen, der tror på det her, og som ikke er interesseret i, hvor mange penge kan vi tjene på det her. Men som synes, det her er fedt. Det her vil vi gerne have, der nogen, der skal høre, ikke? Og det var der ikke nogen andre, der... Jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen andre, der vil gøre det. Bare sige, jo, det her er fedt. Det kylder vi penge efter, og tid efter. Og det er ikke så meget pengene. Det er med den tid og engagement, og den troen på det, ikke? Ja, fordi du er jo ikke en traditionel hiphopper. Fordi i teori kunne vi jo have smidt nogle lidt halvklædte nøgne damer der, og så fyre for festmusikken. Men det er jo bare utrolig svært at brande dig. Folk er simpelthen ikke gearet til at være seriøse nu om dagen. Det skal bare være så overfladigt som muligt. Jo, de kalder mig Vakili, jeg får taget en svar i Nørrebro, hvor ingen tør at bo, bare spørg få. Det er med det vilde spektakel, der hvor det koster 10 kroner for en lille falafel. Der hvor dem, der lukkes ind på diskotekerne, de spiller deres aften. Og der hvor fremmede folk kalder på mor og far. Der hvor min grønhandler kunne sælge mig sort, det var. Der hvor vi venstreorienterede, hvor politisk inkompetence gør mennesker irriteret. Fylder fængslerne mere, men fuck det, for jeg elsker kvarteret. Intellektuelle med kasket, tørklæde og hane kam. Forsøger dagen lang, og dog er det jo sirens sang. Og hvis du lander her ud, er der ingen, der glor på dig eller scanner din hud? Råber til dig, du skal fandme ud. Mangfoldighed og tolerance, der får Jesper Langballe til at bande af Gud. Det er hvad de siger, når jeg rammer gaden på Nørrebro og hele Købstaden. Ali Capone på det beat. Det er hvad Nørrebro, udover at være mit hjem, jeg føler virkelig, det er mit hjem. Jeg voksede op i Danmark, men jamen, jeg er snart vokset op på Nørrebro, kan man sige. Og ikke fordi Nørrebro ikke er Danmark, men Nørrebro er et helt specielt sted i Danmark. Og jeg tror, om et par årtier, eller om 5-10 år måske, der vil mange andre steder, især i København og ude af København, være ligesom Nørrebro. Nørrebro sætter ligesom standarden, synes jeg, og det... It's the place to be, kan man sige, ikke? Når man er ung, sådan, når man vokser op, jeg ser som indvandrer på Nørrebro, der er det sådan... Når man er til fest ude i byen eller et eller andet sted, og folk spørger, hvor du er fra, så har der altid været plusord at sige fra Nørrebro. Uanset hvor lidt man repræsenterer Nørrebro på den måde, som folk tror, man gør, når man siger, at jeg er fra Nørrebro. Men jeg synes stadig, det er fedt at bo fra Nørrebro. Og jeg synes stadig, det er sejt, og det skal jeg være ærlig at sige. Det er her, det sker, ikke? Altså, det er her, tingene sker, og ikke nødvendigvis det er her, hvor de rydder ungerne, her, hvor de kaster om sten på politiet, men her... Her hvor mange nye ting sker, og hvor der er mange kunstneriske sådan, bevægelser, og mange politiske bevægelser, og mange forskellige typer mennesker, der møder hinanden, og det her det er så ydre Nørrebro, det yderste af ydre Nørrebro i virkeligheden. Det er vi lige omkring Halsgade områdeløft, der ligger lige derovre. Altså, det er så meget råt herude, men det er stadig det, der er fedt, fordi der er så mange ting, man kan gøre herude, ikke? Og for eksempel, der er en hel masse af de her områdeløft, Mimerskade områdeløft og Haraldsgade og sådan nogle ting. Som smider penge efter folk, der vil gøre noget for kvarteret. Som vil bygge nye projekter, som vil starte en café op for unge, eller vil lave et andet musikprojekt. For eksempel som Besam Music Shop. Men det der er ved det her område, jeg tror, det er meget... Det har sådan en... autenticitet, er det ikke det, det hedder? Autenticitet. Jamen, det har sådan en autentisk feel, synes jeg, at bo på Ydre Nørrebro. Mads,
Vision. De ser mig som var jeg en stjerne, fordi jeg er indvandrer, der rapper, men som stadig har en hjerne. Hvad vil der ske, hvis vi indså dem vi kalder fri, var gidser i lænker, og dem vi kalder undertrykte, de frieste mennesker? Du kommer se mig på scener, folk de nikker med nakken, fordi de ved hvad jeg mener. Og de ser jeg ikke bare endnu med knæk, der ligger tekster på spor. Men en af de få, der formår at bevæge mennesker med ord. Det optræde, det betyder virkelig, virkelig meget for den måde, jeg leverer det, jeg laver på. Fordi at det, jeg laver, det er meget, det kredser om at fortælle noget. Det kredser om at fange dig. Det kredser om at få det til at tænke. At når jeg har øjenkontakt med folk, når folk lige så lytter til, hvad jeg siger, så siger det pow. Så er det som om, altså for mig er det i hvert fald en fantastisk følelse, at jeg kunne se, at jeg kunne sige noget, og det går, hvor det går direkte ind hos folk, hvor folk sådan fordøjer det. Og der er ikke noget værre end at stå på en scene, og folk ikke lytter til, hvad du siger. Så er du bare, det er som at tale til en væg, jo. Som går op og siger, jo, jeg har det her at sige, og så folk. Hvis man skal lave noget nyt og præsentere det for folk, så får man altid modstand lige i starten. Fordi det er ikke, folk er ikke vant til at høre det her slags musik. De er ikke vant til at høre hiphop med måske så meget indhold og, eller beats med etniske stryger osv. De er mere vant til sådan noget uptempo, radiovenligt hiphop. Men det skal nok, altså, det skal nok give genlyd, det tror jeg 100%. Og det jeg virkelig gerne vil have, altså, det er, at folk skal høre det, og så skal folk bare tænke. At folk, man skal virkelig tænke over det. Det er ikke noget musik, man skal sige, det var da et hyggeligt lille. Det var et hyggeligt lille nummer der. Det er noget, som jeg vil have, skal ramme folk, som skal sådan omfavne folk på en eller anden måde, så man ikke kan slippe afsted, uden at sådan reflektere over det. Se folk i øjnene, fordi så kan folk ikke løbe fra det. Jeg har et nummer, der hedder Se mig i øjnene. Det handler om mig selv, og handler om, at man skal omkvædet går, se mig i øjnene, før du sænker dit blik. Før du hører min musik og siger, det forventer du ikke. Se dem i øjnene, før du vælger din klik. De siger, jeg tænker for meget, jeg tænker, de tænker for lidt. Når man ser folk i øjnene og siger det, ikke, så fanger det. Og så er det sky for at kigge væk fra mig. Det er meget sjovt. Først er det sky for at se mig i øjnene. Derefter er det sky for at se væk. Jeg blev ringet op her for et par år siden. Efter de havde udgivet en CD, så blev jeg ringet op af en, der hedder. Så ringer min telefon, så siger han, hej, det er Ali. Er det Bobak Vakili? Så siger jeg, ja. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Og sådan noget. Så siger han, det drejer sig om min kone. Så tænkte jeg, For han lød ikke som sådan en lille ufarlig type. Så viser det sig så, at den der kone her, som er ung, som altså er ikke særlig gammel, altså, det er ikke sådan 13 år, men altså, det er 25 år. Hun har fået min CD på en eller anden måde, igennem en eller anden. Så hun hørte et nummer på den, som hun kunne relatere så meget til, at hun begyndte at græde, da hun hørte det. Og ham og Ali her, som var gift med hende, han holdt en fest for hende nytårsaften, og man havde, jeg skulle komme og optræde som surprise act. Og jeg kom så med to af mine venner der nytårsaften, og hun vidste ikke, hvem jeg var. Hun kendte mig ikke. Så jeg hilste på hende og sidder over i hjørnet, indtil vi skulle på. Og så kom nummeret på der, som hun godt kunne lide. Og så begyndte hun bare. Og der, da det gik op for mig, hvor meget musik kan gøre, ikke? Hvor meget ord kan gøre, og hvor meget det jeg gør, kan gøre for folk. Ikke? Det, jeg tænker, det er værd. Det har alle de her ting med, det har været svært, og alt de mange år, man har brugt på at komme i gang med det, og få den viden, og få de teknikker, det kræver. Der tænker jeg, det der er priceless, det der kan man ikke sætte pris på. Man kan næsten ikke sætte ord på. Og det er netop derfor, man græder, kan man sige. Når man ikke kan sætte ord på, hvad det er, man hører. Mennesker, når alt kommer til alt. Mennesker, skulle jeg blive væsner.
Det statsundskab har fået mig til at se det sådan, fuck no, nu. Selvfølgelig kan man ændre samfundet, fordi det er jo ikke givet, den måde samfundet er på. Det er der nogen, der vil have haft på et eller andet tidspunkt. På samme måde kan man ændre det, hvis der er nogen, der vil have, det skal ændre sig på en eller anden måde, ikke? Nummeret, jeg har lavet, det her modmagt, det handler meget om det, at hey, lad os være med at tage alt det her, de siger, for givet, du ved ikke. Altså, vores kritiske sans er næsten det vigtigste, og den prøver de at sådan marginalisere, skriver jeg. Hip-hop startede som en form for modstand, et udtryk for modstand. Det var USA, hvor man ligesom, det var en stemme til dem, der ikke havde en stemme. Dem, som ikke normalt ikke havde en stemme, altså, i hvert fald inden for musik eller politik, ikke var repræsenteret. Hey, lige pludselig, der har vi noget at sige, ikke? Så der ligger det her modstandsbegreb i det hele vejen igennem. Jeg vil ikke sige, lad os prøve at vende den fra noget negativt til noget positivt, ikke? I stedet for at sige kampen imod, så vil jeg sige kampen for. Jeg vil sige kampen for oplysning i virkeligheden. Fordi alle de her ting, vi snakker om, det bunder i indsigt og oplysning. Skal vi opgive os frihed som tak? For vi i en verden med krig og virat lever med livet intakt. De vil marginalisere vores kritiske vagt. For vores lydighed, det er deres middel til magt. Det er noget, jeg vemmes ved. For nu jeres hænder ned, og de gør kapital til natur. Det er socialt til en hemmelighed. Bruger mennesket, bruger vores angst og ignorance som et gemmested. Hvad skal det ende med? Hvornår vil vi endelig lære? Den største synd, den er at differentiere menneskers værd. For en rationalitet overtager, værdierne falder fra. Bliver mennesket et dyr eller handelsvar? De blander sig, deres overvågning bygger murer mit sind. Buer mig ind, fanget, kun fri til at forbruge mine penge. Men jeg vil ikke være fri som forbruger, men fri som et menneske. For mennesker er et socialt dyr, men de prøver at tæmme det. For mine forældre kendte imod magt, og kampen flyder i mit blod skagt. Åbn din øjne, se dig omkring. Men det hele værd, hvis det kører i ring. Så hele mit liv vil jeg kæmpe imod magt, og kampen flyder i mit blod skagt. Åbn din øjne, se vi er mennesker. Det eneste vi har at tabe er vores lænker. Så skal vi kæmpe, eller vente på at frihed går tabt. Eller ændre fundamentet indtil lighed bliver skabt. Vi gik i krig i Irak, men hjælper det mennesker? Eller den sti der blev lagt, langt fra 11. september. Og jeg prøver ikke at gøre noget stort ud af en lille ting. Så jeg bare kan lugte, når det lort, jeg bliver bildet ind. For så kom krigen mod terror, og det virker bare lidt bekvemt. Den krigen ende eller fjende, hvor alle rettigheder er glemt. Men jeg ikke er helt dum. Alt hvad jeg ser kun, de fattige kæmper til døden. Og udvider de rigs imperium. Mens vi glemmer historien om hvor vi kommer fra. Frihed bliver et ord, de bruger til at holde os for nar. Hvad hvis vi åbner vores øjne og slår vores ører i? Og ser de snakke om fred og demokrati, mens de fører krig. Der har smadret over to lande. Har vi mistet hovedet, kan nogen mand sige hvorfor vi ikke kan fuck den modstand? For magten. For igen, det er det sidste linje her. Glem det aldrig. Magten fungerer som tyngdekraften mod menneskets fod. Du mærker den ikke før du kæmper imod. Så tænk dog med hovedet. Du mærker ikke magten før du kæmper imod. Og vi kan ændre vores klode. Det er hvad de siger når jeg rammer gaden. På Nørrebro og hele Købstaden. Ali Capone på det beat. Det er hvad killer yo. Det er hvad de siger når de hører pladen. Fra undergrunden op til overfladen. Ali Capone på det beat. Det er hvad but kill you, jeg besat af rap som en palæstinenser. Ham der står forrest og rapper med på alle deres tekster. Fra sætningen start helt til det ene rim, yeah. For elsker rap som muslimer elsker Palæstin. Men her står jeg højt nok og så øjen op, yeah. Helt naturligt som nudister med en nøgen krop. Tager jeg mikrofonen og siger at mit navn det bliver Killy fra Nørrebro. Hvor man spiser sushi og varme med chili, yeah.